Finale i Liga-Cuppen, Capital One Cuppen i England, skal spilles på Wembley. Chelsea møder Tottenham med Christian Eriksen på holdet. Vi skal spille lidt på kampen. Mikkel, lad os begynde over dig. Hvad siger du? Jeg tror, at Eden Hazard kommer til at score. Han er deres bedste offensiv spiller i øjeblikket, og han sparker straffespark, og han har scoret de to sidste gange mod Tottenham, så han kommer til at give problemer. Ja, det er fint med mig. Jeg tror, vi skal bruge mere end 90 minutter for at få uddelt årets første trofæ i England, så jeg spiller et kryds efter de 90 minutters ordinære spilletid. Jeg satser på, at holdene lige skal se hinanden an og alt det der først, så uafgjort efter de første 45 minutter. To krydser her efter 45 efter 90, og så er altså et mål af Hazard af buden her fra os. Find dit favoritspil inde på unibet.dk.